så er der kage. De gamle kuldskytser, jeg går og hæver. Det er laktosefrit. Ja. Ja, men må jeg lige bede om jeres opmærksomhed et øjeblik, for vi har nemlig fået et ekstra punkt på dagsordenen i dag. Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod børnene her i børnehaven. Der er en overvejende sandsynlighed for, at en voksen har forgrebet sig på et af børnene. Ja, altså teoretisk set, så kan der være tale om flere tilfælde. Der findes en hel masse symptomer på den slags krænkelse, som man selv kan holde øje med. Sengevedning, hovedpine, mareridt og den slags. Og det skal vi tale meget mere om her i aften. Men jeg vil gerne bede jer om at læse den her brochure, som jeg fortæller mig. Hvad, Grete? Det er jo meget alvorlige anklager, I kommer med der. Ja, jo, men der er ikke nogen grund til panik, ikke lige nu. For vi følger kommunens anvisninger på det her område helt og holdent. Selvfølgelig gør vi det.